Det nye Lego Dreams, det er der jo både kommet trailer og set ud til. Så jeg tænker, både traileren og sættene skal vi kigge på i den her video. Hvor mange sæt er der nu? Jeg kan ikke huske, hvor mange sæt der er. Men der er ret mange sæt til dem. Og der er blevet lavet de her fire Ninjago ligesom, videoer, der ligesom skulle vise, hvad Lego Dreams var. Ligesom i Ninjago-form nærmest. I de her fire små videoer, der er, som dem, der troede, at det var rigtig Ninjago, blev lidt forvirret over. Men jeg kunne godt se, at det var den nye serie Dreams, som heldigvis mange andre også kunne. Men det er ikke det, vi skal tale om for nu. I går aftes kom der et sæt ud, en sættene, og her i dag er så resten af sættene så kommet ud. Så ja, og så hvis du går ind på Legos hjemmeside og søger på det, der står i de der små Ninjago-videoer, så kan du så se nedtæller. Og her får jeg lige nogle klip af trailer. Wow! Ej, hvor vildt! Vi deler totalt din drøm! Det her er så sejt! Hjælp mig ud herfra! Cooper! Hvad er der galt med ham? Izzy, vi må tage tilbage til drømmeverdenen og redde ham. Vores drøm var Cooper fanget inde i en omvandrende monsterfag til at finde ham og redde ham. Det er planen. Skulle I ikke være til time? Tag tilbage, hvor du kom fra! Ellers! Ellers hvad? Tegner du på mig? Perfekt! Herr Oswald? Hvem ellers, Matteo? Ikke min fysiklærer. Vi er drømmejæger, og det er vores ansvar at beskytte disse riger fra Maritskongen. Os siger drømmejæger hjælper drømmer i fare, så det vil jeg gøre. Lego Dreams. Det var en ret cool trailer. Jeg synes i hvert fald, det var ret cool. Jeg fik samlet nogle clips. Man kan se hele trailer ind på Legos YouTube-kanal eller sådan noget. Men her kan I se det første sæt, og det ligner en nærmest sådan en vogn, og en skildpadde, hvor det skjoldet, det er bare sådan en vogn. Det ser ret cool ud, den der måde, at benene stikker ud af hjulene på, og så ligger sådan en gulerod for sådan en gåagtig, og så er der sådan en vildt mærkelig skattekist og palme. Palmen er ret cool oppe på toppen, og så har vi sådan den der virkelig mærkelige kaktus-ting. Og så her på siden af sættet, som man lige kan se, så står den karakter, så det ligesom hører til sættet, og på den her er det hende, der er ligesom. Og det her, jeg ved ikke hvad, men det her sæt, det er altså, jeg har også været med i de der Ninjago, små Ninjago-clips. Jeg kan i hvert fald huske, det var med i det med Sentry Woo. Man får tre minifigurer med, ligner det. Hende der med lille hår, ham der er hovedkarakteren, og så hende der, sådan der er hovedcharacter i det her sæt. Så er der det her nærmest rumskib. Det her er ret fede skib, synes jeg. Hvor man får alle mulige, en masse minifigurer med. Og det der skib, det er nærmest deres fysiklærer, eller hvad det er. Som jeg også siger i traileren, som der er i det her. Men det har jeg bare ikke så mange kommentarer til. Jeg synes, det er cool nok, men der er ikke rigtig noget at sige om det. Og så har vi det her lidt mindre sæt, hvor ham hovedcharakter, som der ligner også, der er hovedcharakter i det her sæt. Han flyver på sådan et lille et, hvor der så er et større monster, der har sat ham der til fange, som den også har i den nye serie. Og ja, ellers synes jeg, jeg elsker de der, hvor de er høje, og så står alle info, det står nede i bunden af sættet, i stedet for at stå over i toppen, som i mange andre sættene. Og ja, så får man to, eller tre kan man også sige, minifigurer med. Men to minifigurer, så en ligesom anden character, som er det der slime monster nærmest. Og her har vi så en ret fed hest, er det jo nærmest det. Hest, enhjørning, dæmon. Enhjørning dæmon kalder vi den. Og så har jeg der sådan et lille flyvende fængsel nærmest, hvor at der er en søvn, en der sover ligesom, i, og så får man tre, og så hvis man tager den der mærkelige ting med, fire minifigurer. Og så hende der, som der også er hovedkarakter i det her sæt, hende der med lille hår, hun rider på sådan en lille drage, og den giver mig ret meget Avatar-vibes af de drager, de lavede der til Avatar. Så, ja. Yeah.
det næste sæt, vi har her, det synes jeg, det er så sindssygt fedt. I fedt er det ikke. Men det er jo så et... Hvad er det? Kanindyr eller sådan noget på rulleskøjter. Med sådan en ny... ny piece. Om bag på rulleskøjterne. Og der er to, eller en, men hvis man tæller den der lille dæmon ting med, så to minifigurer med i det her sæt. Og ja, de ting, hun holder, det er også for eksempel lidt svære, hun holder. Men lige nu nærmest, at den der lille dæmon ting, den har stjælt, har det der den store, eller hende der den store, bamse, unge, hvad det nu er. Så ja, det må man jo sige, det er ondt. Men det ligner jo så også, det er på sådan en ø, to af øerne. Er gode nok, den hvor minifiguren er på, den gode minifigur, og den hvor kaninen er på. Men den tredje ø, den ser lidt ond ud, det er der hvor dæmonen er, det er sikkert det onde rige. Men det her sæt, det synes jeg i hvert fald, der er helt sindssygt fedt. Så har vi den her slimklat, eller slimklat, der så forvandler sig nærmest om til en robot. Hvor de også får brugt den der nye klods som skydevåben. De har også brugt det som et træ. I det næste sæt faktisk, vi skal kigge på, så bruger de som et træ. Men ja, og så er der sådan en søvngænger, der er ved at lide sig til fange af en af de onde robotting. Og der er tre minifigurer med i det her sæt. De to. Den der søvngænger nærmest, og den der hovedcharacter i hele serien og det her sæt. Grunden til, at jeg siger hovedcharacter, det er ligesom fordi, det er den, der går på sættet, så kalder jeg det et hovedcharacter, hvis I ikke har forstået det. Og så får man den der slimklat med, bare i lille minifigurform. Eller ikke i minifigurform, men sådan en lille form. Og så kan man så blive til den her robot, som de så også har lavet som et sæt. Og så har det også det samme onde over sig. Og det ene ø er ond, og den anden ø er god. Men så her er det så bare klasket sammen. Ja, ellers er det super awesome sæt. Her i det her, så har vi både det her hus, og vi har den her heste, kronhjort, en eller anden blanding af en masse dyr i hvert fald. Så får vi 1, 2, 3, 4 minifigurer med, og så 3, så de der svampe, og så en af de der slime tingelinger. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Og så deler man til som 7 minifigurer, men det er kun 4 minifigurer, sorry. Og så får på det her lille byg, så bruger de så den der nye piece. Den bruger det som træ, som jeg også sagde før, at der var et sæt. Det er så det her sæt, og så er der sådan en lille vindmølle deroppe. Og det her sæt, det blev ligget i aftes, og ikke det blev offentliggjort i aftes, og altså i resten af bølgen, men ja. Så det. Så det kom i aftes, og ikke sammen med alle de andre sæt. Det her sæt, det minder mig lidt om det der lidt gamle Lego Friends sæt. Træshop hus-agtigt noget. Der var Lego Friends engang. Men det her, det synes jeg, der er lidt kedeligt. Også fedt, men kedeligt. Hvis I kan høre noget meget miavne i baggrunden, så er det min kat. Men det er lige meget. Men det her sæt, jeg synes, der er lidt kedeligt. Det samme med det her, det synes jeg også, der er mega kedeligt. Altså, jeg ved godt, der sker meget på sættet, og der er en mega fed hej og sådan nogle ting. Mega fed, jeg har lige sagt, det er kedeligt. Ja, men jeg synes bare, det her sæt, det er ikke fedt. Det var den her video. Vi ses i det næste. Og ellers, hej hej.